Hansen med Gindberg på kanten. Yderdanmark skal ind i varmen. I små samfund frygter de butiksdøden. De gider ikke bo i randområderne. Affolk. Parallelsamfund. Der er så dejligt ude på landet. Udkant Danmark. Ja, det er der endnu. Udkants Danmark. Men er det stadig lige trist herude? Og skal vi absolut kun høre om, at der ikke er noget at more sig over længere, herude hvor alting ender? Hvad sker der, hvis man våger sig derud? Ikke permanent selvfølgelig, bare sådan 2 døgn. Vil man så kunne få serveret en lille kop dampende selvironi herude i Danmarks yderste grøftekant? 48 timer. Lige tid nok til at snuse til de lokale luftlag og fornemme, om der trods alt er solstrejf i mørket. Hvad så, Bogense? Så er jeg kommet til Bogense på Nordfyn. Det her er havfruernes by. Det var her, man opfandt slankemidlet Bogensepillen. Det er herfra, man snakker om at lave en ny broforbindelse til Jylland. Og så er det her et af Europas bedste løgområder. Og jeg skal være her 2 døgn. Hej, må jeg lige spørge dig om noget? Deutsch! Hej, er I her fra byen? Og you're tourists. Hvad vil I sige er det mest karakteristiske ved folk, der er fra Bogense? Det er sgu ikke, du. Vi er fra Jylland. I er fra Jylland? Ja, for helvede. I er fra Ballerup? Ja. Claus! Bogense fyr! Jamen, ved du hvad? Vi er gode, og vi er glade. I er gode og glade. Ja. Der er aldrig en dårlig dag. Der er aldrig en dårlig dag. Nej. Må jeg lige spørge, det der ord lejfi, hvad betyder det? Lejfi? Ja. Lejfi? Jo, Ja. det siger vi også. Ja, det gør I. Jo, da. Nå, gudskelov, jeg troede, det var helt udgået af Det er da sproget. lejfi, jo, det har vi da. Det bruger vi dog. Lejfi, det er rigtig godt. Tusind tak skal I have, Bogense. Man kan jo godt mærke, at man begynder at nærme sig Bogense, fordi at ens mobildækning bliver ringere og ringere. Herude, der betyder mobildækning jo, at man rent faktisk bare putter et etui rundt omkring sin mobil, jo det. Fyn er jo sådan, altså Fyn, det er jo Danmarks kæledække, og alle er så glade for Fyn, og Fyn, det er Danmarks have, og Svendborg og Forborg, det er så smukt og sådan noget. Men der er ingen, der nævner Nordfyn, vel? I Fyns baghave på en eller anden måde, ikke? Og det er jo der, man placerer Møddingen, ikke? Altså, I er jo Fyns Mødding, desværre, ikke? Nordfyns kommune er ikke en af de rigeste kommuner i landet. Og jeg har fået at vide, at Morten Andersen, den helt unge borgmester, han har fået en god idé at sælge designmøblerne inde på Bogense Rådhuset for at skaffe penge til kommunekassen. Ham skal jeg altså lige ind og snakke med. Så skal jeg lige nå for. Goddag, Jan. Velkommen til. Tak fordi I måtte komme. Det var da så lidt. Vi er en kommune, der har været ude at spare rigtig mange steder. Og når man er ude at spare så mange steder, så skal man jo også samtidig kigge på sig selv. Og så sige, jamen, hvor kan jeg bidrage? Behøver jeg sætte på designerstolen? Nej, jeg gør ej. Vi snakker Paul Kjærholm, ikke? Ja. Som jo er dansk designer. Død, ikke? Jo, meget anerkendt. Ja. Død designer. Død, meget anerkendt designer. Må jeg sige noget? Sådan helt, altså man sidder jo af helvede til i det. Hvorfor tror du, vi vil sælge dem? Så det er jo i virkeligheden bare for at komme af med noget man sidder dårligt i. Altså, når vi er i en salgssituation, så skal jeg jo selvfølgelig ikke stå og tale stolene ned. Det må du også undskylde. Men man må kan jo godt være ærlig at sige, at du finder vel ikke en stol, du sætter ret meget dårligere i. Altså, hvor er vi henne i prislejen? 50-60.000 stykket. Per styk? Ja. Jeg kan godt være sådan en lille smule nervøs for, at jeres borgmester, han baserer kommunens økonomi på salg af designermøbler. Det synes jeg er sådan lidt smule. Ja,
Jamen, fordi næste gang I så får problemer, ikke? Så ved man jo, så bliver der jo loppemarked, ikke? Og så er det jo gammel PC og weekend sex, han har haft liggende som 16 år hjemme på gården og sådan noget der, ikke? Man kan vel godt kalde den røvbøjlen her, ikke? Den, der ligesom skal støtte lænden, ikke? Den borer sig jo lige ind i ens rygmarv. Den sætter i hvert fald alt for lavt den her. Det er jo som at få en epiduralblokade, uden at jeg ved, hvordan det er. Men som fødende kvinde... Det skal jeg også lade være usagt, hvordan det er, men du kan jo ikke læne dig tilbage. Det vil vi politikere jo godt kunne ændre os tilbage en gang imellem. Sådan en som Morten, han holder jo jævnligt møder med sådan en fyr som Lars Løkke Rasmussen, ikke? Altså, og jeg ved jo, at da de foreslog det der med 85 milliarder i finanslovsbesparelser og alt sådan noget, der havde Lars Løkke jo lige prøvet at sælge Birthe Rønn Hornbæk til en arabisk sheik. På grund af de idéer, han har fået fra Morten, ikke? Sælg ud af lortet, bare sælg for helt sælg. Folk køber alt muligt lort, bare det har stået på rådhuset. Vi er skide ligeglade. Prøv lige at høre, er der andre ting, hvor du har scannet ned igennem og så sagt, det kan vi sgu egentlig også godt undvære? Det har du. Altså, nu snakker vi ikke medarbejdere og sådan noget der. Jamen, vi har kigget på, om vi for eksempel kunne have nogle lamper. Lamper? Ja. Men de skal jo for fanden kunne se, hvad de laver jo. Ja, men det er nogen, der er i overskud. Af den, der hedder koglen. Vi giver også vores afra. Vi sælger ud af ubrugeligt lort, der kan I bare se det. Ej, men nu kan jeg forstå, at Morten han vil lukke halvdelen af kommunens skoler, bare for at få fat i de der gynger og vipperne til at sælge på eBay. Og, altså, det kan også. Ej, men det da I går aftes, ikke? Jeg stød der, ikke? Altså, pludselig klokken halv 12 eller sådan noget, ikke? Bam! Og så her 23:30, så slukker de alt gadebelysning i hele Bogense. Og så bliver jeg godt nok mørkt. Jamen, det kan også blive for sølle, Morten. Det kan ikke, altså. Der kan jeg godt tillade mig at sige, jeg er ældre end dig, Morten. Det kan jeg godt sige. Altså, vi vandt 2. verdenskrig, ikke, altså. Og vi må gerne have lys, ikke, altså. Jeg driller mig. Det klipper vi ud. Rolig nu, det klipper vi ud. Det er jo ikke det hele, der kommer med, for fanden da. Er de med endnu her? Nå, det er godt. Fyn er fin. Fyn er fin. Fyn er fin. Er der ikke nogen rekorder her i Bogense sommer? Jo, hvis man tager et par kilometer lige uden for Bogense, så kan man rent faktisk finde Europas største samling af bisonokser. Hallo? Hej, Jan. Det er Gruppe. Hej, tak fordi du måtte komme. Velkommen til. Altså, Europas største bisonfarm, ikke? Altså, ud af hvor mange? Undskyld, jeg spørger, ikke? Og det er lidt ligesom at have Skandinaviens største samling af drageæg, eller sådan noget, ikke? Hej så. Så er du fanget... Er det hustruen? Det er hustruen, ja. Goddag, Sian. Ja, goddag. Velkommen til. Tak skal du have. Jeg er klar. Ja. Hvis du laver hakkebøf, som du kører bil, så vil jeg gerne være til middag også. Det er skide godt, det der. For fanden, Yvonne. Men der var jo ikke nogen kvinde med i den der film Danser med Ulve, jo. Nej, det var der vist ikke. Men det var jo også en fejl. Jeg er jo feminist, så jeg synes jo egentlig, at... Er du feminist? Ja, det burde jo have været nogle kvinder med. Cowgirl og feminist? Ja, det kan man godt. Hold nu kæft, de stod. Det er jo køernes mammut, jo. Hold kæft, hvor er den stor. Jeg går lige ud på den anden side af hegnen. Det er jo kæmpe hoved, den har, ja. Ved man noget om, at den vanvittigt intelligent også? De er meget klogere end almindelige dyr. De ser og registrerer alting. Ja, fordi almindelige køer er jo snot dumme. Ja. Og klogere er den jo så heller ikke, jo. Er det der forsøger at parre sig med en jordvold? Så for satan også. Og jeg anede jo ikke, at Nordfyn kunne præstere sådan noget. Kæmpe store bisoner, der kom trumlende afsted med 60 km i timen, og de stoppede ikke for noget som helst.
ligesom sådan en Helle Thorning i en stram spacerdragt på vej ind i en skobutik, ikke? Jeg stopper ikke for noget overhovedet. Kom. Der er frisk grøn græs. Prøv at kælde stille og roligt, Ron. Kom. Kom. Jagtet af bisonokser. Der er 100 bisonokser efter dig nu, Kindberg. Nu skal du ikke skrive ud her, fordi du kan for stærkt. Vælge, Rønne. Juhu! I skal lave cowboy-udgaven af Tyreløb, ikke? Simpelthen bare slippe 450 vilde bisonokser løs i bogen til skader. Se tilfældige turister blive trampet ned. Se folk stå helt forslået foran Netto. Jeg troede først, det var klokken 16, det startede. De kunne da godt lige have advaret os. Men det giver spænding. Oplevelsesøkonomi, ikke? Det var jo som at se, når de løb hen over bakken. Det var jo som at se Danser med ulve, ikke altså? Og jeg tror da ikke, at TV2 Zulu, hvis de vidste, at det her det eksisterede lige herude bag Bogense, så tror jeg sgu da ikke, at de havde sendt Pette Venegård til USA, vel? Altså, for at lave det der kværæs, vel? Så havde de stået derovre, ikke? Ringet til René Diff der, ikke? Kan du ikke lige polere dit glatbarberede kranie og så møde op i Bogense klokken 8? Så optager vi lortet. Hvis man går ned i bunden af Adelgade, der hvor den krydser Jernbanegade, så er der et lille torv, hvor der er en hvad hedder sådan, springvand, en kopi af Manneken Pis-figuren i Bruxelles. Hvorfor han er klædt ud som Lille Per og har en bamse stående ved siden af, det ved jeg ikke, men jeg skal i hvert fald have fundet ud af det. Hallo? I har puttet tøj på jeres springvand? Turistoinformationer. Kan du fortælle mig, hvorfor at Manneken Pis-figuren deroppe har tøj på? Jamen det har den jo, fordi at vi klæder den jo på i særlige anledninger. Ja, vi har sådan en galleri overalt, hvad vi sådan går og laver af små sjove ting. Kan du se? Der havde han kjoler hvidt på. Så sådan det har han set ud? Sådan det har han set ud. Han har jo haft mange sæt tøj på. Kan du se, det er den allerførste. Hvad fanden er det for noget? Så giv den dog en ble på, ikke? Altså, det er sådan et sødt, det er sådan et hyggeligt, ikke? Det er sådan et lille by, det der, ikke? Altså, turistchefen, han står for det der med tøjskiftet og sådan noget, ikke? Det er det, vi sådan i hovedstaden kalder for aktivering, ikke? Det er, men det gør turistchefen herovre, og det er så fint nok. Jeg kipper med hatten. Jamen, hvem har givet den? Jamen, eller hvem har lavet den? Jamen, det er fordi, at en dag, der bliver der efterladt et drengebarn. Så et hittebarn? Et hittebarn. Lige nøjagtigt, det var, hvad han var. Så er der en rig slagtermester her i byen, der hedder Levinson der. Han siger så, jamen okay, jeg tager ham til mig. Han vil have penge til det, og han har børn i forvejen, så sagde han, jeg tager ham til mig. Den her dreng, ham gik det rigtig godt. Og det, der så skete, det var, at han kom jo rigtig rundt i verden der, og da han så kommer til Bruxelles, der ser han den rigtige Manneken. I taknemmelighed til Bogense by og til sine plejeforældre, så tænkte han, jeg vil skænke Bogense sådan en lille figur. Har I hørt om hadegaver? Altså, jeg ved ikke, altså... Jamen, I kunne lige så godt have endt med en eller anden lejder, der havde spillet bjælleklang op på en søjle, ikke? Altså, i havfruernes by. Vis mig dog en havfrue, der pisser. Altså, vi gør dog noget, der ligesom passer bedre til byen, ikke? Der var en gang, hvor vi var kommet i tanke om, at det var også til en af vores event der var vi kommet i tanke om, at det kunne egentlig være lidt morsomt, hvis nu han kunne... vi skulle finde på noget, hvis han nu kunne tisse øl. Ikke også? Så var der nogen, der sagde, nej, det går ikke rigtigt, fordi så var alle sammen sige, sikkert noget pisøl. Så den gik ikke. Men det, der så skete, det var, så blev vi enige om, at så kunne der tisse limonade. Og til sidst, så lykkedes det, og han tissede 400 glas limonade den aften. Og jeg ved jo, han kommer jo til at slippe koblingen, hvis I ikke stopper ham. Jamen pludselig så er Bogense jo, så er det jo vært ved FN's store inkontinens-kavalkade, ikke? Hejsa! Har I også undret jer over den der? You're from Belgium. You are from where you have seen the real Manneken Pis. Yes, Manneken Pis in Brussels also wear clothes.
No. It has, I think. What? 10,000 clothes? Suits. Suits? Yes. So maybe they have stolen the idea from the real mannequin piece. Perhaps. Okay. Spørgsmålet melder sig selvfølgelig, om man kan komme længere ud til kanten end selve Bogense. Og det kan man rent faktisk, for lige uden for Bogense, der er vandvandrevejen ud til Æbelø, som ligger herude. Der bor én mand. Han hedder Per. Han er naturens svar på Robinson Crusoe, om skal jeg besøge. Jag trivs bäst i öppna landskap. Nära havet vill jag bo. Några månader om året, så att själen kan få ro. Jag trivs bäst i öppna landskap, där vindarna får fart, där lärkorna står högt i skyn och sjunger underbart. Jag trivs bäst när havet svallar och måsarna skriker. Det tager kun halvanden time. Man kan gå derud til fods, hvis man er erhvervsstykker eller den slags. Det minder sådan lidt om en pensionists underbukser, ikke? Altså, der er kun et par timer i døgnet der, hvor man rent faktisk kan gå rundt derude, ikke? Altså, resten det er, sidder man bare fast i plut og plø og blåmuslingeskaller og slip for fanden, ikke? Goddag. Bor du herude? Nej. Nej? Jeg var på besøg. Goddag. Er du bare ude at vandre? Ja, jeg går det tit herover. Nå, Ja. der er noget af en tur. Ja, men det er en dejlig tur. Og smukt herovre. Skal jeg lige love for. Ved du, hvorfor det hedder Æbelø? Jamen, jeg tror nok, det har noget at gøre med øens facon. Så skulle den hedde Pæreø. Eller Kirsebærø, hvis man ser det overfor. Det kunne også have noget at gøre med de gamle æbletræer, der gror herovre. Det kunne også være det. Altså, ikke lige her, men... bøgetræerne der, ja. God tur. Jo, tak i lige måde. Pas på vandet, ikke? Husk at hive lidt op i... Jeg skal nok hive lidt op i bukserne. Det er godt. Hej. Ligesom Alice i Eventyrland, det her. Æbelø. Pludselig møder vi hattemageren. Der er bygninger. Det vil sige, der er liv på Æbelø. Dag. Eneboeren på Æbelø, eller hvad? Nej, jeg er så heldig at være gift. Du er gift. Hej så, Jan. Velkommen til. Hvor tit kommer der sådan folk herud og... Jamen, i august måned, der har der cirka været omkring 4.000 mennesker her. 4.000? Ja. Som er forseret og kommet herover? Men vejret har været lidt anderledes end i dag, jo. Nå. Ikke? Nej, der er jo også gode sommer, jo. Ja. Det er lige glemt. Hvad står du så op om morgenen, og så tænker du, hvad skal jeg give mig til en dag, hvor der ikke står noget på listen? Hvad giver man så til sig? Jamen, der er ikke ud og skyder et døjhjort eller sådan noget, vel? Jo, men det gør man jo. Der går sgu da døjhjort deroppe. Ja, det gør der. Eller er det råt? Nej, det er dårvildt, der går der. Ja, det er det? Jo. Med den der hvide plet på røven der? Ja. Så behøver man jo ikke ret meget mere, Per. Nej. En kaffemaskine, et fadelsanlæg, ja. Og så den her udsigt med de her hjorte her. Akkurat. Det er sgu smukt, Per, her. Jamen, er det ikke en dejlig fred og ro? Det er skønt. Er det ligesom Christiania, det er rimelig svært at flytte til Æbelø og få en plads, ikke? Få en lejlighed. Det er rigtigt, men en skal jo bo her, og det bliver så mig. Så man skal sparke dig ud, før man får lov til at få en seng. Det Men kan du kende dem fra hinanden, han er så? Ikke hunddyrene jo. Men han er på skovl... Hvad hedder det? Skovl? Hvad hedder det egentlig? Skovlbrættet? Hvad hedder det? Hvad hedder den, der stikker? Det her skovlene på et stykke dårvildt. Altså, ja, det kan du bare se. Ja. Jeg er ikke helt... Jeg havde da jagttegn, da jeg var 16. Ja, det har du vel så formentlig endnu. Jeg har ikke indløst det de sidste 10 år. Nej, så er det en nummer. Så
Det er jo Bogenses svar på Eremitagen ude i Lyngby ud for København. Plus så ser man så dårdyrene, og man lærer det her med at dårdyrhunden har sådan et hvidt område bagpå, ikke? Ligesom for at signalere til hanrådyret, at her er jeg, deres paringsting, ikke? Og tænker sig streg, og det er jo derfor, at der er så mange fynske kvinder, der tager solarium om vinteren. Det er for at opnå den der lille hvide plet her hen over bagdelen, ikke? Kom herover, din blinde idiot, ikke? Spørgsmålet er, hvad går de unge rundt og laver, når de ikke laver ballader på gaden? Nogle af dem, de prøver i hvert fald at blive kendte og stjerner herinde hos Ramazan, som er sådan en teatergruppe, hvorfra de store talenter de udspringer. Hvad skal du op og sige? Det, der står på det her stykke papir. Så det glæder mig til at finde ud af, hvad det er. Hvem er du? Du ved ikke, hvem du er? Jo, jeg tror, det skal være Jacob der. Så det der skal sige sætningen puttenås. Puttenæs. Ja, den har jeg øvet rigtig meget på. Hej Bianca. Hej Jan. Hej Sal. Vi vil ikke forstyrre. Nej, det er okay. Hvordan går det? Jeg synes faktisk, det går rigtig godt. Men du blev hævet udenfra? Ja. Til at trawle ned igennem Bogenses talent? Ja, talentmassen? faktisk ja. Jeg er blevet hithiket. Ja. Jeg tror, det hedder headhunted. Hithiket. Det lyder sgu ikke også meget sjovt. Ja, ikke? Det er totalt live. Ramazan ungdomsteater, som var ved at sætte Nødebo Præstegård op. Jeg synes, det er fantastisk, at i en tid, hvor man har Xbox, ikke, og Facebook og Wii og alt sådan noget der. Jep, så river vi virkelig folk rundt ved at sætte en forestilling op fra 30'erne om en mand, der muligvis har en erotisk affære med en hane på en gård. Har I hørt nogen Bogense eller området, der har slået igennem? Som historisk krig? Lars Hjort, tror jeg. Jamen, han er bare lige født. Den lille bumlede dreng, han er jo blevet skubbet ud af Fyn. Ja. Lige efter fødsel. Nej, han boede her faktisk, for han har gået i klasse med min mor. Er det rigtigt? Lars Hjort har gået i klasse med din mor? Ja. Lars, din lille fynske jokes. Måske er det din datter. Man ved det ikke. Man ved det ikke. Lars Hjort, så. Har I været igennem den der scene der, altså? Nej, jeg har ikke. Hun kan ikke tale. Nej, hun har noget med stemmebåndet, og så har mistet sin stemme lige nu. Hun har noget med stemmebånd og har mistet sin stemme. Det er 2 ting. Men det vil sige, at du bliver bare nødt til at kigge på det. Nej, jeg skal på spille. Tvinger hun dig til at spille? Nej, hun vil gerne. Ja, du vil gerne? Ja, jeg vil gerne. Hvorfor dog det? Er jeg så utålig? Det er jo ikke, fordi du er stum. Det er bare, fordi du har været på Roskilde Festival, og det trak ud. Og det kan jeg lide. Man drikker sig i hegnet, tager hjem, spiller dilettant, kraftet med Nødebo Præstegård. Ikke et ord kommer ud af min mund. Tænk, hvorfor ikke bare bruge det egentlig, ikke? Altså genindspille Matador, ikke? Sætte Mascha Wang til at spille måde, ikke? Skal jeg ikke sige, at nu går jeg op og lægger mig, Hans Christian? Nej, Mascha Wang. Du skal bare tie stille og tage dit tøj af. Og man vil spørge, hvor kom det fra? Det kom fra Bogensen. Har Bogense ikke nogen europamestre? Jo, det har de rent faktisk. De har en, der er europamester i Bombage. Hvad er det? Skal jeg fortælle jer lige om et øjeblik. Birgitte, europamesteren. Goddags. Hejsa. Du er i gang. Ja. Nu hedder det Bombage eller Bombage, eller hvad? Det hedder Bombage. Har man frisørernes landshold, hvor Fyn bare er virkelig sejt repræsenteret, eller hvad? Ja. Hvad er... Nu er den jo ikke helt færdig, men den skal være helt firkantet. Sådan skarpe kanter hele vejen rundt. Kan du... det kommer vi til. Det bliver lidt svært på dig, det er lidt svært på mig. Ja, jeg kan godt se, at du gerne vil have det. Du er Bombagians Caroline Wozniacki, så? Nej, jeg er jo ikke verdensmester endnu. Det er hun jo så heller ikke. Og det var jo altså en blanding af Brian Laudrup og Ludvig den 14.
Hun skal til VM i Milano. Lad os transmittere det for fanden, ikke? Og nu hæver hun saksen. Og hun klipper og prøver at se, hvordan hun smyger sit ene bryst rundt omkring nakken på den mandlige model. Et rigtig typisk frisørtræk. Det er rigtig godt, det er. Sådan ser den ud fra starten af? Ja. Så skal man klippe den til. Altså, det er jo næsten... Altså, det er jo en blanding af Chewbacca og Patrick Swayze. Det er jo en Patrick Swayze. For eftertiden kan man så tale om en Bogense Bombay. Det kan godt være. Jamen, hvis du nu vinder verdensmesterskabet med lort op. Ja, så må der jo komme nogen og få en Bombay. Så bliver det da lokalt, og så kommer de jo fra TV Fyn, og så bliver du båret væk i guldstol og sådan noget der. Ja, det kunne være godt. Hvad vil man lave typisk ved sådan et søborgarn som det her? Jamen, der er ikke så meget at gøre. Klip det kort. Man kunne lave et eller andet, ikke? Jo, det kan man nok godt. Nå, men hej. Tak skal I have. Det er simpelthen for åndssvagt, det her. Det er simpelthen for pretty made, det her. Det duer ikke. Prøv at høre en gang, det duer ikke, det her. Sådan. Tak skal I have, piger. Det er meget bedre. Goddag. Er I lige taget hjemmefra nu? Ja. Så hvor rejser I hen? Jamen, vi skal lige op og have et glas vin op på kronen. Er du klar over, hvad det hus det der H.C. Andersens mormor bor? H.C. Andersens mormor har boet i det hus der? Ja. Kan I mærke det, når I bor der selv nu? Jamen, hun lukker samtidig døren op, selvom jeg slet ikke er hjemme. Og sådan noget der. Så lukker hun lige døren op og går ind. Er det når du har været nede og fået et glas vin, eller er det, sker det også uden? Ja. Hvad skal man kunne noget for at være en god indbygger i Bogense? Jeg har fået at vide, at man ikke er en rigtig bogenser, hvis man ikke har været i Bybækken. I Bybækken? Ja, man skal simpelthen have været nede i Bybækken. Altså, en ægte bogenser skal have været en tur i Bybækken. Nej, må jeg lige spørge dig, er det Bybækken, det her? Ja. Og er der noget med, at man skal i den for at være en rigtig en fra Bogense? Ja. Ja, det skulle nødt hedde sig, at man ikke har været i Bybækken. Så skal jeg til nogen, den fløjt med lige vise dem der. Sådan der. Og jeg vil sige, jeg hoppede ikke helt i. Jeg dyppede tågen i den, og min negl forsvandt. Jeg stod der ved kanten, ikke? Altså, jeg tænker, hvor meget bogenser er jeg egentlig, ikke? Altså, er jeg i virkeligheden mere en otteråber, ikke? Altså, der har jeg jo hørt, at kravet for at blive en otteråber, det er, at man bare kan bunde en elefant ud led foran Fakta, ikke? Altså, så er man ligesom... Så er man medlem. Og det føltes på en eller anden måde lidt nemmere for mig. Alle andre steder, der er det jo sådan noget Lolland, for fanden, kom herned, der er masser af frisk luft. Tønder, der er plads til familien, der er dejligt, ikke? Nordjylland, ja, der er langt imellem tingene, men her lugter i hvert fald meget af land, ikke? Hernede har vi bækken eller fuck af. Bogense, tak fordi I kom. Tak skal I. Så var der alligevel liv i denne udslugte ende af Danmark. Selvironien har de der stadig. Og lur mig, om der ikke er flere yderkanter, som kan kaste en lille forløsende latter af sig. Gintberg er tilbage igen om 14 dage i Gellerupparken. Nogensinde Knacks? Jeg går med hunden gennem byen. Hvad fanden er Knacks? Kender du ikke Knacks? Nej. Jamen sådan på en skala fra 1 til udklædt, der føler man sig, der vil jeg jo føle mig udklædt, ikke? Jo. Så gør det eneste rigtige og lad resterne blive lukket ud. Vil det være mærkeligt, hvis jeg lagde bræklyden ind? DR søger teenager og deres familier til et nyt program. Forældre og teenager er ikke altid